Den danske indsats mod piraterne ud for Somalias kyst hjælper ikke særlig meget. I hvert fald så fortsætter ulovlighederne. Det mener den lokale kystvagt i den selvstændige territorium, det der hedder Somaliland. Danskerne har gennem de seneste 2 år fanget i alt 145 pirater, men af dem er kun 5 blevet retsforfulgt. Nu skal vi på piratpatrulje med Somalilands egen kystvagt og med nyhedernes Rasmus Tandholt. På vej ud i verdens mest piratfyldte bugt, Adenbugten ud for Somalias kyst. Kystvagten her i det selvstændige territorium Somaliland har kun 3 patruljebåde, der skal dække 1600 km kystlinje. Der er ikke penge til flere, og heller ikke til det mest basale udstyr. Inde på land står 2 af kystvagtens 3 patruljebåde. Motorerne er brændt sammen. Chefen må bruge alternative både. Where did you get this boat from? Yes, this one we caught from the pirates, and we again used to catch the pirates. So, because you have no boats, you have to use the pirates' boats? Yes, we have to use the pirates' boats. På trods af de få ressourcer har kystvagten fanget over 100 pirater i løbet af de seneste 3 år. Mange af dem har fået op til 20 års fængsel. Kun 5 af de 145 pirater, som danske krigsskibe har tilbageholdt, er blevet retsforfulgt. Resten er blevet løsladt igen. Den somaliske kystvagt har nu fundet 2 både her. Umiddelbart så mener de, at der blot er tale om fiskere og ikke pirater, men nu skal de altså ombord og undersøge, hvad de har i lasten. Kystvagten finder ingen våben, kun fiskenet og fiskere, der frygter piraterne. Netop som vi kommer tilbage til havnen, bryder motoren sammen. Lige nu har den somalilandske kystvagt kun piraternes både til at fange pirater i. Og så direkte derned, Rasmus Tandholt, fortæl os, hvad er det Somalilands egen kystvagt kan, som danskerne åbenbart ikke kan lige så godt? For det første så har de jo et lokalt kendskab, danskerne ikke har. De får også efterretninger fra de lokale fiskere, men det allervigtigste det er, at de jo kan tage piraterne med her tilbage til Somaliland, hvor de bliver retsforfulgt. Nogen, som jeg sagde i indslaget, for op mod 20 års fængsel. Vi har også hørt om nogen, der får helt op til livstid. Og det betyder jo, at de ikke bare dagen efter de er blevet fanget, kan tage ud igen og kapre nye skibe, som det for eksempel er tilfældet med de 6 pirater, som danskerne de sat i land her ved Somalias kyst for få dage siden. Måske er de allerede på vej ud igen. Rasmus, som vi så i dit og Anders Bachs indslag, så har de ganske få ressourcer til rådighed. Er der udsigt til, at de får nogle flere? Der er muligvis udsigt til det. Den danske udviklingsminister Søren Pind, han var her i Somaliland for et par dage siden, og han mødtes med den somalilandske præsident. Og et af de forslag, som præsidenten kom med, det var netop, at Danmark de skulle yde en støtte til kystvagten, fordi at det vil altså ifølge præsidenten og også kystvagten hjælpe meget, meget mere, hvis man bruger pengene her, og ikke bruger millioner af kroner på et stort, flot, højteknologisk krigsskib med over 100 danske søfolk. Sagde Rasmus Tandholt dernede fra